Yes, god lørdag aften. Jeg har lige lavet en knaller 30 video, som handler om knaller 45. Fordi hvis jeg nu havde kørekort til bil, kunne jeg købe sådan en super billig, sådan super økonomisk knaller 45. De kører altså op til over 40 km literen. Jeg tænker, hvis man kunne køre 33. Hvis den kunne køre 33 km literen, så kunne man køre 100 km på 3 liter benzin, jo. Så den er der 6 liter i, så den kunne så nærmest køre 200 km på en tankfuld. Men den kan køre sådan lidt over 4 timer. Den kan køre lidt over 4 timer på en tankfuld. Men det er min aftensmadvideo. Klokken er 5:45 nu. Og jeg vil godt lave aftensmad lidt tidligt, fordi der er den der står Malik, som er lige kommet nu. Blæser hun for her. Jeg har gjort klar med kartoffelmos. Jeg skal lige tænde for vandet her. Jeg skal lige vende hakkebøfferne. Så er der to til nu, og så er der to til morgen. Den står altså lidt tæt på, det vand her. Kameraet må ikke falde dernede i den gryde selvfølgelig med vand i. Lad os lige skrue lidt med. De er som set, de er færdige. Så lad dem bare lige stege en lille smule mere. Det vand skal lige koge op her. Og jeg har gjort klar for 1,5 liter vand her. Jeg skal også spise de her. Jeg behøver ikke lige at lægge der, så de ligger i vejen. Jeg skal lige dække bord. Så den der storm er kommet nu. Og blæser godt. Jeg håber ikke, der kommer strømafbrydelse. Og min varme ryger, fordi så ryger varme også i min varmerør. Jeg skulle nok have sat varme på. Det kan jeg nå endnu. Jeg burde lige have sat varme på, fordi hvis strøm og varme ryger, jamen så er min lejlighed gennemvarme. Så fryser jeg i hvert fald ikke i nat. Men nu har jeg besluttet mig for, at nu er der slukket for varmen. Sluk tænder for den varme til oktober, da jeg har fået min varmeregning. Når jeg har fået min varmeregning, jeg kan se, at jeg ikke får en ekstra regning på 10.000. Så tænder vi på det. Jeg har lige fundet min lampe frem her, og en masse bloklys. Så der er masser, der er i to, der er masser to. Der er kæmpe, de kan brænde, de brænder næsten 2 dage i træk eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvor mange timer der står. Der står 72 timer. 72 timer, altså brænde 3 dage eller sådan noget. 3 dage kan sådan en brænde her. Så kan den brænde 24 timer eller sådan noget. Jeg tror der står 62, at brænde 62 timer. Så det kunne være så godt at have med på sin teltferie også. Sådan nogle bloklys. Ja, bare lige for at have noget lys inde i teltet. Jeg har så brugt den der blå skål, havde så tænkt mig at bruge. Det kan jeg selvfølgelig også bruge der. Det er faktisk meget fin skål her. Til slik og sådan noget. Så man kan også bruge noget andet noget. Nu har jeg tænkt mig at bruge sådan en dessert. Lad os lige få slukket det her igen. Jeg har tænkt mig at bruge sådan en dessert ind her. Jeg bruger sådan en her til stringlys. Eller har jeg en metalbak. Her er sådan en colabak her. Nej, lad os bruge den der god skål, sådan anden kan jeg bruge til slik og chips og sådan noget. Det er så glas, det vil ikke være så godt, for den går jo stykker. Hvis den ryger på gulvet, så ryger den jo i 1000 stykker. Jeg skal lige have
kogt det der. Nej, vi har flere af de her tomater i skålen her. Og den skal ikke snaskes til i stearin. Det er sådan en metalskål, den er god, fordi den går ikke i stykker, når den ryger på gulvet. Det er fint til slik og lidt chips og sådan noget. Nu spiser jeg ikke peanuts mere, fordi jeg er blevet syg. Jeg købte engang 2 poser peanuts. Så blev jeg altså mega dårlig og kastet op. Der var simpelthen for meget salt i maven. Jeg blev simpelthen rigtig dårlig og kastede peanuts op. Så jeg spiser ikke peanuts mere. Der er også rigtig meget salt i peanuts. Der er meget fedt, mener jeg. Men afgiften på peanuts er jo faldet helt. Der er jo slet ikke noget afgift mere. Så peanuts er blevet billige snacks. Så nu har jeg en ekstra skål her. Jeg bruger til, den kan bare ligge under her jo. Den sætter vi bare op her. Yes, lad os bare slukke for den stegepan. Det koger sådan set nu her. Så vi skal have... Vi skal bare slukke for det, og så skal vi have 1,5 dl. 1,5 dl koldt vand i her. Og sådan på toppen mospulver. Vi står og trækker 1 minut. Så set det hele. Så fandt den her, kunne lige vaske den op, men der har kun været vand i jo. Men det ved jeg ikke, lad os bare vaske den op alligevel. Så også lige vaske den der paletkniv op her. Men det skal kun lige trække 1 minut, så jeg har ikke tid til at stå og vaske op nu. Men lad os lige tørre de 2 ting af og sætte på plads. Så skal vi til at røre det der kartoffelmus. Så vil jeg spise og gå i seng, se Netflix, nyheder og YouTube. Så kommer det der landsingssamling, kommer kl. 7. Det ser jeg ser nok lidt, der er lige i starten. Jeg gider ikke selv kigge på det til midnat. Jeg får aldrig, det er lige, jeg kan have en masse timer her. Efter TV-avisen, jeg kan have på 7 til klokken. Toiletstykker, jeg kan bare lægge til Netflix. Hvis jeg har mest lyst til at gøre det, det er sjældent, jeg får lov til at bare ligge 4-5 timer, 7, 12. Jeg kan næsten se Netflix 5 timer. Så det er jo sådan set færdigt. Så bare lige røre rundt her. Nej, jeg har så næsten 5 timer, jeg bare kan ligge og slå Netflix. Selvfølgelig en pause. Så skal vi lige røre rundt. Man kan putte en klat smør i selvfølgelig. Nu bruger jeg ikke smør mere. I stedet for den der 1,5 dl vand, så kan man putte 1,5 dl letmælk. Jeg tror lige, at det var godt, når man har lige rørt det samme lidt. Så lige stille det på cirka 1 minut. Bare lige 1,5 minut. At det der pulver lige skal blande sammen. Så har jeg gemt en lille chat. Mælk har stået 3 dage her. Hvis 3 dage her, en lille chat mælk til sådan noget æblemos. Jeg købte Lidl for 6 kroner i landet. Jeg kunne spise det som natmad. Yes, lad os bare slukke for det hele her. Lad os lige røre rundt en sidste gang.
tror det er godt at lige stå 30-40 sekunder og lige trække. Så skal vi grave det op på tallerkenen her. Prøv lige at stille kameraet her. Brug en ske, som jeg selvfølgelig ikke har vasket op. Så skulle jeg selvfølgelig have købt, ristet løg. Ristet løg vil være rigtig godt til det her. Det her kartoffelmos, det er jo perfekt til sådan noget campingmad. Man skal bare koge noget vand. Og så kan man have sådan et glas tyske pølser. Og det der brune sovs kan man bare spise lunken jo. Man kan bare hælde et halvt glas brune sovs ud over. Nej, det skal nok være et helt glas, man kan have køleskab. Og så bare et glas brune sovs ud over lunken her. Og så sådan nogle tyske pølser i glas. Så skal jeg dem ud skiver, så lige på der. Lige noget mere salt på. Og peber. Jeg skal lige skylde den der ske hjemme, nu kommer mig til at spise. Jeg har lige stået og suge på den. Det var mig, der skulle spise det der brune sovs. Det er altid læring, for vi skal gemme to. Der er så altså to store. Der er sådan en stor en her. Den spiser vi nu, og så er der en lille en her. Så er en stor en lille. Og så gemmer de, fordi jeg ikke får delt dem ordentligt op. De skal sådan lidt køle af her. Og skal vi lige skylle panden af, stegepanden lidt af her. Skal vi have brun sovs på. Men vi har ikke tid til alt det nu, fordi maden bliver jo lige hurtigt kold jo. Og så på med det brune sovs. Og sluk for det der. Der er slukket her. Jeg skulle så bare lige en masse ristet løg henover. Så klar, så kan man putte rødbeder på. Rødbeder ved siden. Jeg tror faktisk, der er nogle rødbeder inde i skabet. Jeg ved ikke, om jeg åbner dem. Der er syltede rødbeder. Eller syltede asier. Det er også lige meget, vi gider ikke mere nu. Der er heller ikke plads på tallerken. Og så lige en lille drys salt på. Og så skal vi have vand til, koldt vand. Nu er klokken 8. Nej, den er ikke 8, den er 18. Sæt salt og peberen på plads. Lad os lige, det skal ikke stå der. Jeg må bare sætte salt derinde heroppe her. Jeg skal bruge det kniv og gaffel. Lad os lige tørre komfuret af en lille smule. Og sluk lyset her. Det her. De to skal bare lige køle ned. Og så en fryspose. Som der vist ikke er nogen der. Jeg skal lige lade nogen i det, fordi jeg stod pakke kød ned. Så lige brugt på lige tør komfuret af, mens det er varmt. Og der er slukket der. Og klokken er 18. Ups, der er varme. Yes, vi har et glas vand med ind.
jeg skulle ind og spise. Det kan godt blive to dele det her. Jeg kan simpelthen ikke nå det. Jeg kan ikke lave, jeg kan ikke gøre alt det her så hurtigt på 10 minutter. Altså inden jeg kommer ind nu og kigger på tiden lidt, så er jeg optaget langt over 10 minutter, tror jeg. Sådan her. Lad os få vandet ind her. Jeg har optaget 16 minutter. Det kan jo gøre noget. Jeg engang starter med at spise noget. Så lad os slukke lyset her. Ej, vi skal lige have en fryspose det her. Jeg har jo haft flere hundrede af sandblade ned i sådan nogle 4 liters fryseposer, så jeg har sådan en nettopose her. Fyldt med, lad os bare tage en håndfuld her. Så jeg kan ikke slukke. Jeg må stå og rode med det senere. Jeg har ikke tid til det nu. Jeg skal bruge en fryspose, det der. Vi kan godt lige pakke det væk, så det ikke bliver klistret ind i vandet eller noget. Sådan her. Er der lidt fryspose, så lad os slukke lyset. Og kom ind og spise. Og luk døren. Nu er klokken faktisk 6. Mit ur er et minut foran. Nej, det er den der knallert 45 til Hansen har. Koster så 14.000, kører så 43 km literen. Altså hvis den bare kunne køre 33 km literen med meget oppakning, så kan den jo køre 100 km på 3 liter. Så, men du skulle have, du skal have et kørekort til en bil eller en motorcykel. Lad os slukke her. Jeg får ikke læst mere tegneserier op i dag, tror jeg, fordi nu skal vi se Netflix. Der er sådan cirka 20 grader. Jeg lufter ikke ud. Nu, for det blæser simpelthen for meget. Så jeg lufter ikke ud nu, og det hele står og blæser i stykker nærmest. Lad os lige se. Jeg skal stadig uploade mit tegneserievideo. Del 1 er offentlig. Del 2 ved at tjekke, så det er færdigt. Nej, det er ganske udmærket mad til det her til mig her. Det er lige godt kamera. Jeg filmer lidt den forkerte vej her. Lad os smage på hakkebøffen. Det smager fint nok. Det er sådan noget hakket svin og kalv. Til 15 kroner. Jeg skulle have købt 2 pakker mere. Det må jeg huske. Jeg har ikke så mange penge nu. Jeg har 400 kroner tilbage af min YouTube-penge. Men jeg har betalt lidt penge for mad, som jeg kan få en gang næste uge måske. Tag lidt i forskud på noget mad, en gammel mor kan købe. Så på mandag morgen kommer min førtidspension, og så dagen efter tirsdag bliver mine regninger trukket. Så er der kun 500 kroner tilbage.
Fordi min elregning er stadig 1200 kroner. Min elregning er stadig fra 790 til lidt over 2000. Og så kom der en boligafskrivning på 130 kroner, så det er lige 1500 ekstra. Med at få nedsat mine to forsikringer med 800 kroner. Men jeg kan spare endnu flere penge med at skifte forsikringsselskab. Jeg har så været uheldig for mange år siden, da jeg får tegnet forsikring i Danmarks dyreste forsikringsselskab. Men dengang kostede det altså ikke næsten 1000 kroner i betaling. Så havde jeg jo ikke gjort det. Så jeg burde nok lige opsige mine forsikringer og få tegnet et nyt sted. Det vil lige kigge på næste måned, nej ikke til marts. Fordi jeg får tilsendt noget på papir, jeg får tilsendt nogle forsikringsbetingelser og sådan noget. Jeg vil lige have tid til at kigge det igennem. Fordi den jeg har nu, den dækker småbåde op til 5,5 meter som gummibåde. Den dækker også påhængsmotorer op til 6 heste. Det er jo lige nok det, hvad jeg skal have med gummibåde. Og den dækker også soppaddeboxer. Det bliver to dele, jeg fik noget at gøre det her. Lad os bare lave to dele. Fordi det er lørdag aften. Det er sidst på måneden. Der er den der storm Malik derude. Og der kommer landsindsamling og sådan noget, og står over alt muligt. Det er lønningsdag på mandag, der er mange, der venter på at få penge. I overmorgen og coronavirus, de der restriktioner bliver ophævet. Og mandag midnat. Så tirsdag skal jeg lige lave sådan en coronavirus video, at restriktioner er ophævet. Men nu glæder jeg mig til at bare komme hen og lægge min seng snart. Så det passer også super godt det her. Klokken 10 over 8.